Kender du det, når dig og din gruppe sidder og har det aller sjovest, og så kommer der en freak og prøver at være med? Hvad gør du? Det har Keep Out Freak nu fundet løsningen på. Med Bliv Udebåndet har dig og din gruppe altid en freak safe zone lige ved hånden. Men hvad? Der er mere! Er du også træt af freaks, der dukker op lige meget hvor du er? For kun 3,79 skal dig og dine venner ved hjælp af denne freak-proof sliding screen nu altid finde ly for freaksene. Freak Be Gone er en sliding screen, der altid er med på farten, og den kan tilpasses alle former for bænke og borde. Der er nu ingen undskyldning for dig og din gruppe ikke kan være alene. Og det stopper ikke her. Freeze Crowd er møblet, vi alle har ventet på. Taburetsættet i moderne farver gør det umuligt for folk at komme nærmere din gruppe på grund af den freak-sikre stålstang, der hverken kan skæres, brændes eller knækkes over. I denne måned har vi en helt speciel pinsepris. For kun 700 bobs kan du få både Bliv Udebåndet, Freak Be Gone-skærmen og Freezer Crowd taburetsættet. Og ringer du med det samme, kan du være en af de få heldige, der får disse særlige bye-bye badges. Nu er det slut med hints. No need to speak. Brand din freak. Alle os for Keep Out Freaks siger goodbye, geeks.